Hej så mit navn er Kim489, og velkommen tilbage til min farming serie her på YouTube. I dagens afsnit, der skal vi lige ud og teste lidt, fordi at, i sidste afsnit, der var det jo, at jeg anskaffede mig den her uh, øh, Ferguson. Uh, og nu skal vi simpelthen se, hvor meget den her Mazda Ferguson kan klare, fordi at, hvis det nu er sådan, at den kan klare det samme, som casen egentlig kunne, selvom at den har mindre hestekræfter, men det kan godt være, at casen, den er overpowered i forhold til, hvad jeg egentlig har, har brug for her på gården, så kunne man jo godt sælge casen. Men uh, for at kunne finde ud af det, så er jeg nødt til lige at prøve uh, at gøre det, uh, det jeg har, der kræver allerflest hestekræfter, og det er simpelthen, og skulle trække det her øh, græslåmaskinen foran og øh, opsamle ovnen bagved. Derfor så er det her afsnit simpelthen dedikeret til græsopsamling og græslåning. Og derfor så vil der øh, være en masse timelapse. Kun afgud af de her tidspunkter, hvor jeg kører frem og tilbage. Men altså, øh, ja, jeg tænkte, jeg kunne lige så godt filme at lavede det her. Fordi så fik man ligesom øh, lavet lidt test. Jeg tæt på at have en, en fuld vogn, men altså lige mens jeg lige kører og laver det sidste, for eksempel det her. Altså jeg synes, øh, jo, jeg synes egentlig, den kører godt nok. Jeg synes, der er bare nogle gange, hvor man godt kan mærke, at den når jeg har mindre hestekræfter end, øh, end, end casen. Så umiddelbart på det her tidspunkt, så tror jeg, at jeg beholder casen, men det kan være, at det ændrer sig øh, senere hen, nu, når jeg får slået noget mere græs. Men i hvert fald. Øh, jeg synes også, der bare, jeg ved ikke, om det bare var mig, der ikke var oplagt dengang, i filmen det her, men, men jeg har måttet klippe nogle steder fra og sådan noget, fordi at jeg simpelthen har røget på nogle kanter. Og, og det, var bare, det, det, har bare været lidt sådan lidt halvtræls at, at køre og sådan noget, men altså det, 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 ved jeg ikke, om det er fordi, at, at den ikke har så mange hestekræfter som casen, eller den anderledes at styre en casen. Jeg synes bare ikke rigtigt, det, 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 det rigtigt fungerer med den her, så det er derfor lige, lige nu, så hælder jeg til, at casen, den, den bliver på gården, og så jeg bruger øh, masser af her til, til noget andet. Men nu kan vi simpelthen se, at nu har jeg fået, øh, fået fyldt vognen, så nu kan vi simpelthen op og læse øh, græsset af op på, øh, hvad, hvad hedder det, The Barn. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det udover The Barn, fordi det er jo egentlig, øh, altså det er jo Animal Shoppen. Altså, ja, det, så man kan vel godt sige, at det man så kommer op og sælger her, det, øh, det går til, til, til dyrene, men, men ja det næste spørgsmål, det bliver så, hvor meget vi får tjent ind, fordi, altså, siden jeg købte Masse sådan her, så er jeg kommet ret langt ned i, i kapital, kan I jo godt se, så jeg vil godt snart egentlig have, have, set, om jeg kan få noget mere, noget mere kapital ind, og det, det er nok ikke ret meget, jeg får ud af det her græs, men, men vi kan da i hvert fald, i hvert fald prøve, altså, en, en, hvis vi er heldige, så giver det et list 2.000, men så skal vi også være meget, meget, meget heldige, og 2.000 her, 2.000 der, det, det hjælper jo alt sammen, kan man så sige. Men ja, nu må vi se, nu bakker vi i hvert fald hen, og, og, og det, gik jo sådan set egentlig meget snart, at man får den der hen. Øhm, grunden til, at jeg sådan også lidt ligesom er begyndt at overveje, om, om jeg skal beholde kassen, det er fordi, at det har jo hele tiden været den traktor, jeg har brugt mest, når jeg skulle ud og køre. Øh, og så har jeg brugt øh, fjerten hjemme på gården. Nu har jeg ligesom fået den her masse Ferguson, som grundet min... min ja, jeg er jo en, lidt en masse Ferguson-fanboy, så derfor så vil jeg højst sandsynligt komme til at bruge den her til, til det meste. Så jeg kunne egentlig godt sælge de to andre, hvis det endelig skulle være. Men, men fjerten, den betyder så bare så meget for mig, så altså den, den vil jeg beholde. det er derfor, jeg overvejer at sætte kassen, Men, men ja, det kan godt være, det er dumt, og det kan godt være, at jeg ikke gør det. Fordi det, lige nu ser det ikke ud til, at det giver mening. Fordi hvis det ikke, den kan trække det her ordentligt. Hvad så med rundballepresseren, selvom det er så ikke meget, jeg kommer til at bruge den. Men, men hvad nu, hvis jeg skal bruge den meget, så, eller meget, så er det jo så skidt. Men ja, mens vi filosoferer over tingene, så kan vi da lige give Otto noget mad her, det er han jo sådan set egentlig ret begejstret for, og så kælder vi lidt med ham, hej Otto, gamle dreng, og så får du lidt mere mad der. Men ja, mens jeg lige filosoferer over, hvordan og hvorledes jeg lige gør, så vil jeg i hvert fald fortsætte med at slå noget, med at slå noget græs her, fordi at græsset det skal jo slås, og ja, så skal det sælges. vi fik jo sendt, ja... 1.600 eller sådan noget ser det ud til, øh, det sidste læs. Og hvis der så kan komme et helt læs mere, så ville det være fint. Og hvis der kan komme tre, så vil det være fint, fordi lige nu så har jeg planer om, at skal slå både det rundt omkring den her mark, men også op øh, på, på den nye mark, vi har købt. Så det bliver spændende at se, hvor meget der kommer ud af det hele. Men øh, ja, der kommer lige en samlaps. Så er jeg næsten ved at være færdig med at slå øh, det her rundt om marken, og, og også det her nede på gården. Og jeg tror ikke, at det bliver til, til meget mere end, end, end de græslåning, fordi at jeg er kommet til at tænke på, øh, det er også derfor, jeg ikke tager det her nede bag ved marken, at så, så, så øh, øh, vekslen, som, som, som traktorens power er bare det går lidt opad, så tænker jeg, at jeg skal holde mig væk fra, øh, fra de der ting, og det betyder jo så også, som I kan regne ud, at jeg beholder casen, fordi jeg er nødt til at have noget, der kan slå de her, og så kan det være, at jeg slår dem på et andet tidspunkt øh, off-cam eller et eller andet, fordi at øh, det trænger til at blive slået, og det er jo, det er jo gode penge, men, men det er bare lige det, at øh, det, det holder bare ikke med den her, så må jeg bruge en masse fyrkosten til alt andet, men, men ja, der kommer lige den sidste timelapse fra øh, i dagens afsnit. så er jeg simpelthen ved at være færdig med, med græslåningen. Når vi lige har fået samlet det her op, så kører vi lige ned og kigger ned øh, på stykket bagved. Øh, bagved sædet ved vores, øh, vores hovedhus, for at se, om, om vi skal til at slå det. Men altså, jeg, jeg må jo sige, og det, det, altså, det, øh, det er jo ikke, altså, de findes jo, så det er jo bare mig, der ikke kan finde ud af at, øh, at, at hente dem. I jo tak til... Øh, til dig, der skrev øh, til sidste, øh, sidste video, at jeg godt, jeg godt kunne få en, en større trailer. Øh, jeg skulle bare hente den et andet sted. Øh, jeg vil utrolig gerne hente de her ting, men jeg kan ikke, fordi jeg kan ikke finde ud af det der med, at man skal pakke de, linksene ud og sådan noget. Derfor, jeg vil utrolig gerne have en, øh, en havetraktor. Der var nogle havetrakter med i øh, Farming Simulator 2013 standardudgaven sådan nogle store havetrakter, men det var bare Jeg vil utrolig gerne have sådan en, men de, jeg kan bare ikke finde ud af at hente dem, så derfor sidder jeg nødt til at gøre og så kører man den her store en, selvom den her har været meget, meget mere realistisk også. Men, men ja, så derfor så vil jeg også ikke at jeg kan slå græsset dernede bagved, og så bare køre op og aflevere det her. Det betyder så også, at vi ikke får særlig meget for det, fordi at der er jo kun... Der er ikke engang en halv vogn, så vi det lige kan se, men altså, det er jo så sådan, som, som det er, så har vi i hvert fald fået slået græsset omkring gården, og det ser fint nok ud. Og vi ved også, at til, når vi på et eller andet tidspunkt kommer til at få en, øh, en forfarm, jamen, så har vi i hvert fald også græs nok til at kunne, øh, kunne holde styr på dem, og vi har også græs nok til at kunne give til køerne, når at, øh, de engang begynder at, at mangle igen, fordi det, der går noget tid. Jeg kan ikke komme til at fylde op, fordi de har, de har rigeligt, men i hvert fald, nu har vi fået slået græsset og tilbage til, øh, til gården, hvor vi ligesom... Øh, Ja, vi kan lige så godt rydde op efter os selv, og så vask den her øh, maskine lidt og sådan noget. Øhm, det var i øvrigt også planen, at jeg ville øhm, gøre, fordi jeg nu har fået en masse ting og sådan noget, så var det planen, at jeg ville gå, gå, i gang med at, øhm, rydde op øh, på gården, og sådan stille øh, tingene, sådan, så de står øh, meget bedre og sådan noget. Og det har jeg sådan set også været i gang med. Øh, men da den her video rundede 10 minutter, så tænkte jeg, at det var, øh, nu skulle vi måske også stoppe, og så er der den sidste halve time, der er værd. Og så efterfølgende, så er jeg kommet til at tænke på, at jeg forestiller dig bare sådan så, at øh, det næste, I kommer til at se, det er altså lige efter, den her video er, øh, er blevet lavet. Så øh, i næste video, der skal vi simpelthen i gang med lige at bytte rundt på, øh, på tingene. Det kan godt være, at videoen så bliver lidt kortere end, øh, end, end de andre videoer, men, men der skal vi til at stille tingene ordentligt, sådan så, at øh, ja, det hele ser fint og ordentligt ud, og, øh, og alt det her, fordi nu med de her nye ting, så kræver det lige en ommøbling af, af de her ting, og jeg vil gerne have noget mere over at stå over i, øh, i laden, hvor jeg hele tiden har haft, hvad hedder det... Øh, blokvognen og, øh, og så min, øh, min gummivogn til at stå. Gummivognen, den skal nok flytte et andet sted hen, og øh, ja, så skal vi have flyttet nogle ting derover. Det kan være traktor. Øh, traktorerne skal derinde og stå alle sammen. Men ja, det er i hvert fald, hvad jeg kommer til at bruge øh, næste afsnit på. Og jeg kan godt afsløre for jer, at jeg finder ud af, at jeg har et gigantisk stort problem. Og vil lige vide, hvad det er for et problem? Øh, jeg kan sige, at problemet det var faktisk lige i skærmen. Så, øh, Skriv det ned i kommentarfeltet, så ser vi næste, til næste afsnit, om, øh, om I har ret. Men jeg vil i hvert fald fortsætte lige med at køre de her øh, ting ind, og så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil se med næste gang, der er et øh, afsnit herinde for min farming-seminar, altså øh, går. og indtil der kommer et nyt afsnit, så kan I boldre med mine andre videoer, og ellers, jamen så, synes vi bare ved igen næste gang, der sker noget herinde fra gården. Hej hej!